Juling er kommet for at besøge jer, men ikke for hyggens skyld. Det er vigtigt, at jeg er 100% ærlig over for alle syv. Jeg forstår ikke, hvorfor du ikke er flov over dig selv at sige, du er værdig til at stå der. Se alle afsnit af Paradise Hotel Danmark gratis på TV6 Play.